lige hvad. Jeg kan aldrig få en med en scene, det ved du godt. Har du fået det? Ja. Hen og hils på hundene. Nå, det er helt færdigt. Ja. Ja. I dag han gik virkelig til at skaffe. Ja. Det var i hvert fald dobbelt så meget løbetid. Ja. Ja, men det er nødt til at være lidt småt. Nu skal man holde sig til. Ja. Nej. Nå, nu er det til igen. Nej, det var nogle gode kiks alligevel.